Så inden vi kommer for godt i gang med Inkscape, kan det være en god idé, at vi lige forstår et hurtigt koncept. Og det er forskellen på en vektorfil og en rasterfil. I kender allerede rasterfiler fra de billeder, I tager på jeres mobiltelefon for eksempel. Det er tit det, der bliver gemt som en JPEG-fil, så JPG, eller en PNG-fil. Der er mange andre billedfiler, rasterfiler. Det er de to mest normale. I en rasterfil, der er al informationen gemt, som I kan se her til højre, i pixels. Så hele billedet er opdelt i bitte små kvadrater, og hver kvadrat har så en værdi for hvilken farve den skal have. Det fungerer anderledes i en vektorfil, som I kan se herovre til venstre. I en vektorfil, der er informationen holdt med punkter, og så er der matematiske funktioner, der beskriver formen, der forbinder de to punkter. Og videre til næste punkt og næste punkt, til man har en hel form. I en vektor kan den også indeholde så en information om, hvad farve der skal udfyldes med imellem linjerne her. Når vi skal sende designs til vores laserskærer eller folieskærer, så er det vigtigt, at vi har vektorformatet. Og det er fordi, forestil jer, at vi er laseren nu, og bliver bedt om at følge kanten rundt langs med den form herover. Så skal vi bevæge os og hoppe rundt her langs med de små pixels. Og det giver mening. Så skal vi også selv til at definere, hvor mørk skal en pixel være, før vi kan regne den med og ikke regne den med. Tænk, hvis det var et større, mere avanceret billede, hvor det ikke bare var sort-hvid. Det er nemmere herover ved vektorfilen. Der kan vi bare plotte funktionen direkte ind i laserskæren, og så følger den perfekt kurven rundt her mellem alle punkterne. En anden fordel ved vektorfiler er, at uanset hvor meget vi skalerer, altså gør dem større eller mindre, eller zoomer, så står de knivskarpt. Hernede har jeg lavet 2 cirkler, der umiddelbart ser ens ud, men den til højre her er en rasterfil, og den til venstre er en vektor. Hvis jeg zoomer ind mellem de 2 cirkler her, kan I hurtigt se, hvordan den til højre begynder at sløres, og den til venstre vil stå knivskarpt, uanset hvor langt jeg zoomer ind. Og det bliver kun værre, jo længere vi zoomer ind. Så vektorfiler kan også bruges til at holde informationen, uanset skalering. I Inkscape, der gemmer vi som standard som vektorfiler, hvis vi ser filer gennem som. Standarden være SVG. Og vi kan også gemme som PDF og lignende. Det var lynhurtigt om forskellen mellem raster og vektorfiler. Vi kan i Inkscape oversætte, altså trække et billede ind, som er et rasterbillede, og så køre noget, der hedder image tracing, for at omdanne sådan en rasterfil her til en vektorfil. Men det vil jeg vise i en anden video. Jeg håber, det giver mening. Vi ses i den næste video. Hej hej.